Hej Charlotte, det er nu anden gang, jeg er på blok 1, og det er meget bedre nu. Da jeg forstår tingene lidt bedre og dybere end før. Jo, jeg passer meget bedre på mig selv, både fysisk som psykisk, grund af alle de livsstilråd fra Ayurvedaen og fra dig. Jeg følger dem næsten 100%. Min fordøjelse fungerer meget bedre på grund af de kostråd med agnitype og urtetilskud og urteteer. Mine levertal var også blevet meget bedre sidste år, det sagde min læge. Og jeg tror, det var på grund af alle de råd omkring kost og forskellige krydderier og urter, som jeg har fulgt intensivt. Men jeg tager også Maharishi Ayurveda for kolesterol. Nu har jeg taget det i hvert fald 2 måneder, og der var mit kolesteroltal kommet lidt ned. Jeg tror, jeg fortsætter med det. At spise bare bønner, proteiner og bønner med ris eller med hjemmebagte chapati-brød og linser også rigtig godt. Og med grøntsager, det smager så godt med krydderier. Og jo, jeg synes, det har været rigtig, rigtig super godt at vide, at du er der for os til at støtte os og bakke op om os som en gruppe. Og at vi kan støtte hinanden ved at dele vores livshistorier. Det er i hvert fald det, jeg synes har været så godt at være med her. Og jeg er begyndt at give råd til andre også omkring de her ting. Altså, der er nogle folk, der kommer til mig for at få mantrabehandling, så dem giver jeg også nogle gange nogle råd. Og det bedste ved forløbet var bare at have netværket. Og så det bedste var at lære TM, som jeg mener hjælper mig meget på stressniveauet hos mig. Som konstant og højt eller til daglig. Jeg har jo haft 2 blodpropper før. Så jeg skal være forsigtig. Og al den selvpleje, som vi får undervisning i, højner mit selvværd. Og bare det at se på Charlotte, med hendes dejlige energi og opbakning og positivitet. Det betyder så meget i mit liv. Og jeg kæmper med at komme tilbage til et normalt arbejdsliv efter operationen af skjoldbruskkirtlen. Jeg håber også, at jeg kan guide andre til en bedre livsstil. Og jeg er begyndt at gøre det med familien og med nogle af mine klienter, som sagt, som kommer fra marmorbehandlinger. Jeg tror, det at praktisere det, vi lærer, kan gøre os bedre til at forstå i dybden. Så det at tage folk ind til konsultationer på blok 2, kan virkelig hjælpe os. At have en sammenhæng i alle de ting, vi lærer omkring de her ting, du snakkede om i dag med arketyper og konstitution og hvordan det hele hænger sammen. I dag forstod jeg det lidt bedre, og som du siger på blok 2, så får vi også mere sådan at vide, hvordan vi skal gøre det sådan med folk, når vi har rigtige klienter. Så jeg vil sige tusind tak, Charlotte, fordi du er der. Og det betyder rigtig, rigtig meget for mit liv og for alle de andre menneskers liv. Og du er en gave. Du er en gave for universet, så det er bare det, jeg vil sige. Tusind tak, fordi du er der, Charlotte.